køber billet til færgen. Hvad? Hvad? Jeg kommer lige ind. Hej. Ja, sorry, det er pissekoldt. Til det kan man ikke. Færgen er for folk, der bor på Nyø. Er du sød at gå ud? Jeg kender ham her. Ola. Han bor på øen, gør han ikke? Hvad skal du med Ola? Jeg skal bare snakke med ham. Hvad skal du snakke med ham om? Kan det ikke være lige meget? Jeg skal afsted. Jeg skal afsted nu. Færgen kommer lige om lidt. Jeg ved godt, det lyder lidt mærkeligt, men jeg tror, han er min far, så er du ikke sød at tage mig med? Vent lidt. Hvad var det, du hedder? Jeg hedder Freja. Luk døren. Jeg hedder Modi. Det er fint nok. Jeg tager dig med. Så kør dig over til Olav. Okay. Ja. Modi. Ja. Kan vi godt skynde os lidt? Jeg vil godt nå frem, inden det bliver mørkt. Nu. Vi skal nok nå det. Hvorfor bor han også helt herude? Det er en valg. Ja, jeg havde nok valgt et sted med en indkørsel, men okay. Men han har ikke nogen bil. Hvad er det, du laver? Kan du ikke bare sige, at vi er faret vild? Det er vi ikke. Det er lige deroppe. Hvor? Op ad bakken. Okay. Thank you.
Hej. Kan jeg hjælpe dig med noget? Jeg hedder Freja. Freja? Jeg er Helles datter. Ola. Giver du en kop kaffe eller et eller andet? Nej. Et dårligt tidspunkt. Altså, jeg skal ikke nå noget. Jeg kan bare vente. Moody, kører dig til færgen nu. Jamen... Moody? Ja. Du hørte godt, hvad jeg sagde, ikke? Jo. Føl. Pas godt på dig selv, Freja. Freja. Hvad lige var? Du hørte, hvad han sagde. Jeg vender dig nede, så. Helle er død. Hvis ikke du vidste. Det vidste jeg ikke. Er det om begravelsen? Jeg skal nok komme. Jeg har ikke sagt til dig, hvornår det er. Det er fint. Du kommer altså. Hvor modig. Du virker ikke til at have specielt travlt. Du skal se, at jeg kommer afsted. Hvorfor vil du ikke have, at jeg er her? Det er ikke sikkert for dig at være her. Der gælder andre regler her. Er det sådan noget religiøst noget, eller? Nej, men der er ting, vi ikke må. Ting, vi ikke kan. Og hvad er det? Du skal gå nu. Hvad var det, der skete mellem dig og mor? Du skal gå nu. Lad være. Stop. Jeg vil ikke have dig her. Hvorfor? Fordi jeg ikke vil have dig her!
Morty? Morty!